Det eneste sikre, vi ved, når vi kommer hertil, er, at vi skal herfra igen en dag. Alligevel kan døden være svær at forholde sig til. Du lytter til Når døden os skiller. En podcastserie, hvor jeg får besøg af gæster, der beskæftiger sig med døden. Hver især bidrager de med perspektiver, som forhåbentlig kan gøre det lettere at tale om noget, der kan være svært. Jeg hedder Stine Buje og er vært på podcastserien, som bliver udgivet af Landsforeningen Liv og Død. Min gæst i dag er Helene Grav, der er psykolog og specialist i sorg og psykoterapi. I næsten 20 år har hun arbejdet med at hjælpe familier til bedre at kunne leve med sorgen efter et tab. I dag skal vi tale om, hvordan vi kan bære de døde med os videre i livet og lære at leve med det langvarige tab i årene efter den akutte sorg. Velkommen til, Helene. Tak, Stine. Vi har jo her i flere episoder af podcastserien, så har vi talt om, at man tidligere havde en forståelse af, at vi kom lettest igennem en sorgproces, hvis vi sagde farvel og efterhånden lagde dødsfaldet bag os. Men både forskning og også praksis viser, at det forholder sig lige modsat. Altså at hvis vi skal kunne leve med, at en elsket person er død, så har vi brug for at have vedkommende i vores liv, og det glæder jeg mig rigtig meget til at udfolde med dig, hvordan vi gør det, altså hvordan vi bærer de døde med os videre. Men vi starter lige et andet sted i dag, fordi selvom sorgforståelsen har ændret sig, så er der jo alligevel bare sørgende, der bliver mødt med en holdning om, at de skal komme videre efter den første sådan mere akutte sorg. Så jeg vil egentlig gerne starte der i forhold til, hvad du møder. Altså hvilke fordomme og forståelser oplever du, at sørgende bliver mødt af, og hvad gør det ved dem? Jamen, jeg tænker, en af de der rigtig stærke fordomme, som også læner sig op af en stærk forståelse, det er blandt andet, at man tænker, at sorg er lineær. Og i det ligger der, at der er en forståelse af, at med tiden så bliver sorgen mindre, smerten bliver mindre, og savnet på en måde også bliver mindre. Og der er en forventning om, at den sørgende er kommet videre. Jeg tænker rigtig meget, at vores samfund er der en idé om efter 6-9 måneder, at den sørgende er kommet et bedre sted hen. Og det vil jo være fantastisk, hvis sorg fungerer på den måde. Men særligt når du oplever at miste et menneske, som er en meget, meget tæt relation, så forholder det sig anderledes. Hvad jeg mener med en tæt relation, så er det en person, som er så betydningsfuld for din forståelse af dig selv, dit blik på dig selv. En person, som i så mange sammenhænge har dukket op med noget, som er enormt vigtigt for dig i relation til den afdøde, og som er med til at gøre, at dit liv også giver mening. Når vi taler om den slags relation, så forløber sorgen sig anderledes. Der sker faktisk det modsatte. Det er først efter 6-9 måneder, at man faktisk begynder at opleve, at sorgen virkelig tager til i styrke. Og noget af det hænger blandt andet sammen med, hvordan vores hjerner fungerer. Vores hjerner fungerer ikke ud fra information. Så når vi oplever, at nogen dør, og vi på mange måder kender til den information, og vi har også set dem dø, så er det først, når det begynder at være en ledet erfaring, at vi begynder at gøre os erfaring med, at der sker en ændring. Og det sker over tid. Det er alle de stunder, hvor vi står og vi tænker, hey, jeg vil gerne gribe ud efter min mor, eller min dreng kommer løbende ind over gulvet, at vi begynder at virkelig have en ledet erfaring med, at det gør den afdøde ikke. Og det betyder selvfølgelig også, at det, der bliver så centralt, når vi oplever, Gud, jeg har ikke fået det bedre. Sorgen er blevet endnu større, den er endnu mere intens. Så begynder man at spørge sig selv ad, hvad der er galt med mig? Er det mig, der ikke sørger rigtigt? Er det mig, der ikke gør det ordentligt? Og det sker samtidig med at omgivelserne selvfølgelig også ser på den sørgende gennem det blik. Så der er en forventning om, at du skal have fået det bedre. Og det er her, hvor måske nogle gange andre træder ind og tænker, nu skal vi fikse sorgen. Og det rammer måske ind i den næste fordom, fordi hvordan er det, omgivelserne ofte tænker, de skal fikse sorgen. En af de fordomme, der også er, det er, at vi tænker rigtig meget, at sorg er noget, der udspiller sig inde i individet. I overensstemmelse med en naturlig proces. Og den fordom overser i høj grad, at sorg også er et kulturelt produkt. Hvordan vi tænker døden, hvordan vi tænker sorg, hvordan vi tænker, hvor vi skal bevæge os hen, når vi sørger, hvordan vi skal gøre sorgen. Og i høj grad også forståelse af, hvordan vi kan relatere til de personer, der ikke længere trækker vejret, har stor indflydelse på, hvordan vi oplever sorgen, og hvad vi tænker, vi skal gøre, når nogen dør. I Vesten er der stadigvæk, som du også selv nævnte, er der en meget stærk forståelse af, når nogen dør, jamen så skal vi indse, at de ikke længere er i live. Vi skal på mange måder give slip på dem, og vi skal reducere dem til kun at være minder i fortiden. Og for mange indebærer det at skulle give slip, det er at skulle gøre noget, som bliver endnu mere smertefuldt. Forestil dig en mor, som på mange måder bliver fanget op af vores idé om, at nu skal du give slip, nu skal du sige farvel, nu skal du begynde at leve et liv uafhængig af dit afdøde barn. Og mange psykologer stadigvæk bliver vældig optaget af at skulle hjælpe sørgende til at bygge en identitet op uafhængig af den afdøde.
Så det, der ofte sker, det er, at folk, der er sørgende, oplever, at de hele tiden lever med den smerte, hvor de bliver bevidste om, jeg skal aldrig mere se min afdøde. Jeg skal aldrig mere have den tæthed. Og det gør, at sorgen bliver endnu mere stærk og endnu mere svær at leve med. Og endnu en fordom, Stine, som jeg også kan løbe ind i, det er netop forståelsen af, at relationer kun kan udspille sig mellem to, der er fysisk til stede, to kroppe, der lever. Og det ofte bidrager til, det er netop, at når nogen dør, så skal vi ikke give slip på relationen, og relationen den stopper, og vi kun kan relatere os til dem gennem minderne. Og det betyder igen også, at når vi kun har minderne til rådighed, at ofte når vi tænker på vores lille dreng, eller vi tænker på vores søster, eller hvem det nu er, vi er tæt på os, som vi har mistet, at vi hele tiden bygger relationen op med det, de ikke længere kan være, eller det, de ikke kommer til at være, og derfor bliver relationen fyldt af så meget smerte. Andre steder rundt i verden er der meget mere en forståelse af ikke at give slip. Der er meget mere en forståelse af, at relationer stadigvæk på en måde kan bestå, men de skal bygges op af noget andet, når kroppen eller personen ikke længere er fysisk til stede. Så det, der også ligger i den fordom, gør jo, at mange oplever, når de begynder at leve med sorgen og leve med relationen til den afdøde, at andre ikke interesserer sig for, hvordan den afdøde stadigvæk er med til at forme dem, påvirke dem, dukke op i deres tanker. Og der er så mange, der oplever, at de bliver mødt med en stilhed, deres dreng, deres pige ikke længere bliver nævnt, og på mange måder oplever, at det er som om, at de ikke længere har nogen betydning. Og mange bliver vrede, mange begynder at trække sig, fordi de oplever, at deres barn eller det menneske, de har mistet, ikke bliver behandlet med den fornødne respekt, der betyder noget for dem. Og dermed er det også en del af dem, der bliver nedlukket, fordi de er jo en del af os. Så i den grad. Så man kan jo sige i øjeblikket, hvor der endda findes en diagnose, der hedder kompliceret sorg, jeg oplever meget mere det samfundet, der er med til at komplicere sorgen. God pointe. Ja. Og for den med. Ja, fordi bare et af symptomerne på kompliceret sorg, det er, at man trækker sig. Og jeg kommer til at tænke på en kvinde, jeg snakkede med, som hun havde mistet sit barn, og hun var bekymret for, at hun begyndte at lide af kompliceret sorg. Det, der var så interessant, det var, da jeg begyndte at undersøge, efter hendes dreng var død, hvilke relationer, hvem er du kommet tættere på, hvem er du kommet længere væk fra? Fordi hun var bekymret for, nu trækker mig, begynder at lide af kompliceret sorg, og hendes mand var også optaget af, nej, du er alt for optaget af vores lille dreng, og nu må du også se at komme videre. Og det interessante var, at hun var kommet tættere på sin søster. Og der blev nysgerrig på, hvorfor du kommet tættere på din søster, så beskrev hun, når jeg er sammen med min søster, kan jeg tale om Philip. Hun beskrev, når hun var sammen med sin svigerfamilie, der nævnte de ikke hendes dreng. Hun sagde, det er oplevelsen af, at min dreng ikke har betydet noget, han ikke længere betyder noget. Og spurgte han altså mor til Philip, hvad betyder det for dig, når andre ikke længere taler om din dreng? Hun sagde, jeg bliver vred. Så det, der er interessant, det er jo på mange måder, man kan se den mor, som hun står for sin søn. Hvis hendes dreng stadigvæk levede, så vil vi alle sammen jo tænke på, her er der en mor, der står for sin søn. Hun forsvarer sin søn. Men fordi hendes dreng ikke længere trækker vejret, så bliver det hurtigt individualiseret som et sorgsymptom. Ja, det er interessant. Det var omgivelserne, samspillet med omgivelser, det var meget, man faktisk pålægger individet i forhold til at kigge på det hele, det omgivende. Ikke? Ja. Det er spændende. Ja. Det vi taler om i dag, det er jo også den her udvikling fra, at der er en stor forståelse i den akutte sorgfase, altså lige efter har folk en stor forståelse af en dyb livskrise, og der er undtagelsestilstand. Og noget af det, som nogle af de tilbagemeldinger, vi har fået på podcast-serien, det er jo det der med, jamen det er fint nok med den akutte, der er alle sejl sat ind på at hjælpe og så videre, men for nogen. Men på lang sigt, der kan der være det her tomrum, som du også beskriver, hvor at omgivelserne pludselig ikke holder vedkommende i live længere. Og noget af det, vi skal tale om af, det er jo det langvarige, ikke? Altså, hvordan er det, at vi bærer de døde med os? Og det er jo dine pointer, det her med, at du hjælper sørgende familier ved at finde måder, hvorpå de kan bære de døde med sig. Vil du ikke fortælle, hvad vil det sige, og hvorfor er det vigtigt? Jo, så jeg tænker, når du også spørger mig, at der er så mange svar ind i det, og noget af det første, jeg får lyst til at dele, det er jo netop, vi kan ikke relatere os. Og det ligger der, når nogen er betydningsfuldt for os, så bliver de ved med at dukke op i vores tanker. Og som jeg også nævnte før, hvis vi former vores kultur i forhold til, hvordan vi skal relateres til dem, så dukker de primært op kun som minder, og at minderne ofte skaber smerte, fordi vi bliver forbundet med alt det, de ikke længere kan være. Når vi begynder at tænke, at relationer ikke stopper, men mere, hvad de bliver bygget op af, så ligger der jo også den forståelse, at vi mennesker er relationelle. Og i den forståelse ligger der, at vi bliver påvirket af andres blikke, vi bliver påvirket af de idéer, der er i vores samfund. Og på samme måde, når den afdøde dukker op i vores tanker, så kan den afdøde også påvirke os. Og hvis den afdøde ikke kun dukker op med, hvad de ikke længere kan være, men vores viden om, hvad deres blik vil være,
hvad deres råd vil være, hvad deres betragtning vil være, hvad de i høj grad vil opfordre os til at støtte os til, jamen så bliver det muligt mere at kunne have dem tæt på os på en måde, hvor de stadigvæk kan have indflydelse på os. Så jeg tænker ofte, når jeg mødes med folk, der begynder at skulle leve med en langvarig sorg, fordi relationen aldrig ophører, så begynder jeg at interessere mig for at lære den afdøde at kende. Hvad er det for nogle handlinger, som for eksempel din lille pige ofte har foretaget sig? Og måske dukker hun op som en, der ofte har gjort brug af mod. Og hvorfor er mod vigtigt for hende? Og hvad er hendes mod været med til at lære dig, som også betyder noget? Hvis jeg kan bringe den lille pige ind med hendes blik på hendes mor nu, så hvis din datter kunne dukke op nu, og hun kunne se dig tage de her skridt, hvad vil hun især være stolt af? Så det jeg er optaget af, det er på mange måder, at der er noget, der stadigvæk kan eksistere mellem den afdøde og den sørgende. Og hvis jeg begynder at interessere mig for det, så kan jeg faktisk også interessere mig for, hvad det betyder for den afdøde. For eksempel, at der er en far, der stadigvæk kan få lov til at hjælpe sin datter gennem stoltheden. Så der bliver skabt en form for varme, nærvær, og det betyder også, at den sørgende oplever, at når jeg går ud i verden, så gør jeg det ikke alene. Så jeg er formet af min fars værdier, jeg er formet af min datters støtte, jeg er formet af den stolthed, jeg ved, min mor også har i forhold til, at jeg tager det skridt. Så jeg oplever ofte, når folk begynder at opleve, at den afdøde er mere til stede tæt på dem, de oplever ikke, de er alene. De oplever, at de på mange måder kan teame op med den afdøde. Hvad skift mærker du, når du møder sørgende på den måde? Altså ved at bringe de døde til live igen, kan man sige. Jeg oplever, at den sørgende på mange måder ikke lider under det totale tab af relationen. Jeg får lyst til at fortælle en lille historie om en ung kvinde, jeg snakkede med for nylig, og som gennem længere tid, hvor vi virkelig har udviklet den færdighed i fortsat at kunne have sin far tæt på sig. Og hun blev udnævnt til en ny stilling i en virksomhed. Og det hun beskrev, det var, at hun blev ramt af usikkerhed. Og det hun gjorde, det var, at hun greb ud efter sin far. Og hun begyndte at forestille sig, hvis jeg kunne snakke med min far nu, hvad ville han sige til mig? Og det hun beskrev for mig, det var, at hendes far ville sige til hende, der er en grund til, at de har peget på dig. Han ville også sige til hende, det skal du nok klare. Og han ville også sige til hende, du kan kun gøre dit bedste. I samtalen var jeg nysgerrig på også, hvad det din far ved om dig, som gør, at han ved, at du godt kan klare det. Og det hun beskrev, det var, for jeg spurgte hende også, når din far dukker op her med hans støttende blik, hvad lægger du mærke til, at din far kan hjælpe dig til frem for, hvis han ikke dukkede op? Og hun sagde, min far hjælper mig til, at jeg står stærkere mod usikkerheden. Jeg kunne faktisk mærke, at min far gemmer ro. Hun sagde, det føles som om min far hæpper på mig. Og når jeg spørger hende ad, hvad betyder det for dig at kunne opleve, at din far dukker op her, at hans blik kan give dig en ro, og det føles som om han hæpper på dig? Hun sagde, det er så rart, for jeg oplever, at jeg stadigvæk kan bruge min far, han stadigvæk kan være tæt på mig, jeg føler, at vi stadigvæk er et team. Så når du spørger ad, så er det oplevelsen af ikke at skulle give slip. Det er oplevelsen af, at den afdøde stadigvæk har en stor indflydelse på, hvem du er, og de skridt, du tager. Og jeg har endda nogen, der nogle gange fortæller, det føles som om, at jeg på mange måder udvikler en relation, der bliver endnu stærkere, og også hvor jeg oplever, at min far er med til at udvikle mig som menneske. Så en form, det kan tage det her med at bringe sin døde med sig videre, det er forbindelsen og tankerne om, hvad vedkommende ville have sagt og gjort i en bestemt situation. Yeah. Kan du nævne nogle andre former at tage de døde med sig videre på? Jeg tænker også, er det minder, ritualer? Er der andre måder end tanker og følelser, men hvor at man gør noget aktivt for at tage dem med videre? Jamen, jeg tror meget, det Stine, du kommer til at spørge ind i, det er jo, at jeg gør det på alle mulige forskellige måder, men stadigvæk med det samme blik, som handler om, hvis den afdøde kan være der her nu for dig. Hvad er det så, den afdøde vil hjælpe? Og jeg ved ikke, om jeg svarer godt nok på dit spørgsmål, så jeg får lyst til at dele endnu et eksempel, fordi jeg kommer ikke ind til at tænke på en samtale, jeg har med en mor. Hun mister sin lille datter på 5 år, Marie, ikke? Og oplever, at jeg kan slet ikke være i det her liv. Og igen, min forståelse er, som jeg også nævnte før, jeg tror nævnte jeg kort Marie her, men hvis jeg begynder at lære Marie at kende, og Marie dukker op med sine værdier, blandt andet sit mod, så måden jeg hjælper Marie til stadigvæk at være med hendes mor, det er, at jeg spørger meget mere ind til, når du kommer ud, og du skal face den verden, tror du Marie gerne vil låne dig sit mod? Og hun sagde, det tror jeg faktisk Marie gerne vil. Og jeg spørger hende ad, så når Marie gerne vil låne dig dit mod, hvis Marie kunne instruere dig det her mod, hvordan vil hun instruere dig i at bruge hendes mod?
Og moren begynder at beskrive, hun vil hæppe på mig, hun vil sige, du kan godt, mor, og så videre. Så igen kan jeg være optaget af, så når du kommer hen på dit arbejde, du skal træde ind, hvordan kan du hjælpe Marie til at være tæt på dig? Hvordan kan du hjælpe Marie til, at du har hendes mod hos sig? Det vi på længere sigt også gjorde, det var, Marie var meget forbundet og symbolsk med Mariehønen. Så moren og jeg gjorde det, vi tegnede en Mariehøne. Hun malede en Mariehøne på en sten. Og det hun gjorde, det var, når hun ofte gik ud og skulle opleve svære ting, så havde hun på mange måder Marie og Mariestenen med sig. Så når hun havde Mariestenen, var det ligesom en tyngde i hånden, og hun oplevede, okay, nu kan jeg forbinde mig med Marie, jeg kan mærke Marie. Hendes mand gjorde det samme. Han skulle til en jobsamtale, og han tog Marie og Mariestenen med sig. Og det han også beskrev, det var, da han sad til jobsamtalen, og han kunne mærke næsten tyngden af stenen i hånden, så følte han også tyngden af relationen til Marie. Og Marie hjalp ham til at finde mod til at fortælle, hvad der skete i deres liv. Og han begyndte at beskrive, hvordan hun havde gjort ham meget mere opmærksom på, hvad der er vigtigt i livet, hvordan man møder andre mennesker. Han endte med at få jobbet, og han lagde en Mariesten i den frugtskål, der var på arbejdet, og han havde fortalt om Marie. En dag banker hans chef på hans dør og spørger ham, jeg har lagt mærke til, at der er sådan en sten derude med en Mariehøn på. Har det noget med din Marie at gøre? Han sagde, ja, det er Mariestenen. Det er noget, der fortæller mig noget omkring mod og Marie. Og hun sagde, jeg kan godt huske, du nævnte din samtale. Fordi Marie har faktisk også en indflydelse på mig. Hver gang, sagde chefen, jeg tager et stykke frugt, så tænker jeg på Marie, og jeg tænker på vigtigheden af at bruge mod. Så det vil være et eksempel også, både fortællingerne, men også du kan bruge en sten, eller du kan bruge et smykke. Men det der tilbagevendende, det er, at jeg er optaget af altid på mange måder at gøre relationen i centrum, og ikke kun i fortiden, sådan som den også er nu. Jeg bliver meget rørt over den fortælling af, at Marie ikke kun har betydning for hendes forældre, men at hun pludselig også får en vægt i andre menneskers liv og en betydning. Hvad betyder det, at vi som efterladte har mulighed for at bringe vores afdøde med os, så de ikke kun får betydning for os selv, men også for andre? Hvad gør det ved os? Det har en stor indflydelse. Det har jo blandt andet, når du for eksempel som forælder lever med et barn, der ikke længere trækker vejret. Det gør jo en kæmpe forskel, hvis du oplever, at det barn ikke kun bliver reduceret til døden. Hvis du ikke oplever, at det barn kun bliver reduceret til stilhed, men hvis du oplever, at det barn stadigvæk kan dukke op i relationen til andre, hvis det barn kan være med til at skubbe til andre, hvis det barn kan være med til at forme noget, som andre gør. For eksempel med Marie og hendes mor betød det jo, at de historier, hun fortalte, når hun var optaget af at introducere andre til Marie, så var hun jo optaget af ikke at fortælle om, hvordan Marie døde. Hun var da optaget af, at Marie stadigvæk var med hende. At hende og Marie stadigvæk havde en relation til hinanden, og Marie var med til at forme hendes handling og give hende mod. Det gjorde også, at andre begyndte at interessere sig for Marie og moder, og moren begyndte at dele sten ud. Så historien var jo også, at hvis nogen havde brug for at låne Maries mod, så kunne de låne Maries mod. Og da moren gik på uddannelse, så gjorde det, at dem hun gik på uddannelse med, da de gik op til eksamen, jamen så forbandt de sig Marie og havde Mariesten, og de oplevede, at de mere turde stå frem og våge noget og sige noget. For den mor indebærer det jo også, at hun indimellem får en tekstbesked, hvor nogle tekster hende siger, hey Marie, hjælp mig lige til i dag og stå op for modet. Da jeg var i Godmorgen Danmark, og helt klart, det var også noget, der krævede noget mod for mig. Så jeg havde både Mariesten med, men jeg havde også en anden pige med, som hvis mor igen og igen hjælper både hendes mor og andre til at have blik for de gode nok, som de er. Og jeg skrev til moren, prøv at høre, da jeg stod, og jeg skulle fortælle om de her idéer, så forbandt jeg mig med Vine, og jeg oplevede, at Vine hjalp mig til, det er okay, Helene, du kan godt sige det, det er okay, du er god nok, som du er. Så for forældre at leve med så meget, de har mistet, gør, at de ikke har mistet alt. Og det gør, at man bedre kan på en måde være i livet, ikke? Ja, og det giver så god mening, det her med, at vægten og betydningen af det levede liv, altså at jeg bliver faktisk meget rørt af dine fortællinger. Yeah. Og det er jo, altså det er klart, både i podcasten her i det hele taget, det at møde mange søvne og vide, altså at mærke det her i dem, hvad det gør, at de får lov til at sætte ord på deres afdøde børn, eller ægtefælle. Vi har tidligere lavet en episode, der handlede om sorg på arbejdspladser, hvordan hun oplevede, at det, at hendes kollegaer huskede blandt andet en årsdag, eller noget andet, eller bare turde sige navnet højt på barnet, ikke? Hvor meget det faktisk havde af betydning. Jeg har en mormor, der har mistet 3 børn, og de første 2 børn mistede hun i en tid, hvor man ikke talte om dem, der døde. Men hvordan hun stadigvæk som knap 90 år jo
altså de børn var lyslevende sammen med hende, og hvordan hun bragte dem videre, og stadigvæk sidder og trillede tårer og kunne grine over alle deres besvindeligheder. Og, altså, så det mærker man jo igen og igen og igen, det du beskriver. Ja. Og alligevel er det bare ikke noget, der er så udbredt at have den her tilgang til at bringe de døde med os videre. Nej. Det synes jeg er så interessant, for det er jo så åbenlyst rigtigt at gøre. Altså, det er så åbenlyst rigtigt, og jeg tænker, når jeg begynder at interessere mig for netop den person, som bliver ved med at være vigtig for en, men som andre ikke taler om, og man måske også er blevet påvirket til bare, der er ikke noget, der er bare her, fordi det, der bliver der svært, det er at reducere dem til kun at være minder. Når de begynder at dukke op, jeg bliver berørt i samtalen. Jeg bliver sindssygt inspireret af de børn, jeg lærer at kende. Jeg bliver sindssygt inspireret af den søsken. Jeg bliver sindssygt inspireret af den ægtefælle. Og når man begynder at opleve, hvad der fortsat kan blive skabt imellem dem, jamen, så er det jo også med til at gøre, at der er noget, der bliver ved med at give mening. Døden giver aldrig mening, men det giver mening stadigvæk at have den relation med sig. Og jeg tror i højere og højere grad, når forældre eller personer, der lever med sorg, de er ikke interesseret i at tale om døden, men de er interesseret i at tale om den relation, der stadigvæk er. Og hvis vi begynder at interessere os for netop, hvordan er din datter fortsat med i dine tanker? Hvad er noget af det, som din datter hjælper dig til? Hvis din datter kunne give dig et råd her, jamen, så er vi jo også med til at hjælpe dem til, at den relation fortsætter. Og vi ser, som den, der lytter til det, bliver vi jo også inspireret af den relation eller det barn, der dukker op, ikke? Jo, og jeg synes også, jeg bliver nødt til at dele, at da vi annoncerede, at du skulle være med i podcasten her, blev jeg faktisk kontaktet af en efterladt, der sagde, at du havde været med til at redde hans liv, fordi at hun følte ikke, hun kunne leve videre, hvis hendes barn er dødt. Men hun kunne godt leve videre, hvis hun fik lov til at have barnet med sig videre i livet. Ikke? At det har jo en kolossal betydning, det her med at bringe dem med os. Dem, der er en del af os. Og jeg synes, hver gang, når jeg hører om det, at det er med til... Det er der, hvor de familier, de børn er med til at få mit arbejde. Så det gør jo en kæmpe forskel, når man hører om, hvad det betyder. Og jeg tænker jo også, det som er så centralt også, det er jo, at vi kan hurtigt i vores samfund tænke, hvis du stadigvæk har den afdøde tæt på dig, så bliver du fastholdt i sorgen. Men tværtimod er det det modsatte. Hvis vi kan hjælpe den afdøde til at dukke op på en mere aktiv måde, så er det ofte den relation, der kan hjælpe den sørgende til netop at kunne navigere i sorgen. Netop at kunne navigere i livet. Det er ikke sådan, at du sidder derhjemme, og så forbinder du dig primært med det barn, der ikke længere trækker vejret. Nej, du bærer det barn med dig, og det er lige præcis det barn, der gør det muligt for dig at træde ud i verden. Jeg tænker endnu en gang på et eksempel også, som er så smuk. En far, som jeg for nylig har lært også at kende, og som også har mistet sin dreng. Og noget af det, som er så stærkt, det er, når jeg begynder at lære hans søn at kende, og jeg begynder at få en fornemmelse og kan spørge mere ind til drengen, så dukker den dreng op, som at den dreng kan noget særligt omkring nærvær. Alle de gange, hvor han insisterede på, at hans forældre skulle stå og kigge vandpytter, bliver lige pludselig synlig, som den dreng har stået op for nærvær. Når den dreng nogle gange kunne stille sin far spørgsmål, hey far, hvorfor bliver du så irriteret? Kan den far i dag forbinde med hans søns værdi omkring nærvær? Han oplever i dag, at det bliver så vigtigt for ham at bære sin søn med, så når han står i nogle situationer, så er det faktisk hans drengs spørgsmål, hans dreng vil stille mig omkring, hvorfor bliver du så irriteret? Som hjælper ham til at holde fast i det, som betyder så meget for den dreng, det er nærvær. Og når han oplever, at han bærer nærværet ind til hans andre søskende, jamen så oplever han jo, at den dreng stadigvæk er til stede i hans handlinger. At den dreng er med til at gøre, at hans søster vokser op med ro og nærvær. Og det gør en kæmpe forskel for, om du forstår dig selv, som jeg bare er et individ i mig selv, eller om du oplever, at du er formet af din dreng og din søn. Så når du lige pludselig oplever, at nærværet også er formet af ham, jamen så bliver det endnu mere betydningsfuldt. Jeg kunne godt tænke mig at vende tilbage til det, du siger med, at det at have den her tæthed og den her nærhed, det gør, at man kan træde ud i verden igen. Ja. Men hvordan harmonerer det at have den her tæthed og nærhed med også at kunne være til stede i savnet, altså det, der gør ondt? Hvordan spiller de to sammen? Jamen noget af det, som jeg altid tænker, det er igen, hvis vi kan forstå savn som relationelt, så ligger der jo også, at savnet interesserer mig altid som et vidnesbyrd om noget. Så en person, der savner i den grad, for eksempel sin bror, det er et vidnesbyrd om, at den bror har været til stede med noget, der er så værdifuldt. Og når du oplever at savne, så er det også et vidnesbyrd om, at du elsker stort. Ikke at du har elsket stort, men du elsker stort. Og når du også oplever, at du savner, så er det fordi, at den, du savner, stadigvæk er så tydeligt til stede i dine tanker. Du ved godt, hvad din bror vil have gjort. Du ved godt, hvad din bror vil sige.
Og når man kan begynde at interessere sig for, at den afdøde også er til stede i savnet, og samtidig med, at du bygger en mere aktiv, nær relation, jamen, så ærer du både savnet og gør det tydeligt, at den afdøde stadigvæk er tæt på, også i savnet, samtidig med, at du også har en mere aktiv relation, som balancerer savnet. Jeg får lyst til at dele en lille fortælling om det. Fordi netop, når jeg nævner en bror, jeg kommer til at tænke på en ung mand, som var 15 år, da han oplever, at sin bror dør. Han er 2 år ældre, og de har sådan så tæt et forhold. Og han fortæller mig en dag, at han ofte kan blive ked af det, og han savner sin bror. Og jeg bliver nysgerrig på, når du savner din bror, hvordan dukker din bror op i dine tanker? Og han fortæller om, at han tænker på de ting, de har gjort sammen. Han har spillet fodbold, og jeg er nysgerrig på, når din bror har spillet fodbold med dig. Hvad er det, han i så høj grad gerne vil lære dig? Hvad er det, han i så høj grad gerne vil støtte dig til osv.? Og på et tidspunkt spørger jeg ham også ad, hvis det var muligt, at man kunne skrue ned for, hvor tydeligt din bror er der. Hvis man kunne skrue ned for alle minderne, sådan så det ikke gjorde så ondt, når du savner din bror. Vil du være interesseret i det? Og den unge mand, han tænkte sig om, og han sagde, nej, det vil jeg ikke. Og spurgte ham med, hvorfor er du ikke interesseret i det? Ikke? Smerten kan forsvinde. Det går ikke lige så ondt at savne. Så sagde han, det vil jeg ikke. Fordi når jeg savner, mærker jeg også kærligheden. Og jeg har ikke lyst til, at min bror skal blive mindre tydelig for mig. For mig er det jo den smukkeste historie om, at savnet faktisk også er relationel. Og så kan vi også ud over det interessere os for, når du savner din bror, har nogen idé om, hvis din bror stadigvæk kunne nå dig med en stemme? Hvad vil han sige til dig? Hvad vil han støtte dig til? Hvad vil han hjælpe dig til? Det er den samme bror, som både kan savne sin bror og mærke et nærvær, men det er også den samme bror, der kan gå ud og spille fodbold og blive 25% bedre, fordi han oplever, at hans bror er med til at støtte ham til at gøre sig umage. Så savnet holder kærligheden i live? Ja. Yeah. Ja, igen, relationelt. Ja, og jeg tror, hvis vi tænker relationelt, så kommer værdigheden ind. Hvis vi bare tænker det som, at her er der meget, der ikke er god nok til at regulere mit savn. Der er meget fokus på, at man skal regulere sine følelser. Men hvis vi ser det mere som et vidnesbyrd om, at man er villig til stadigvæk at elske stort, og villig til at have den afdøde tæt på sig, også selvom det gør ondt, så kommer der værdighed ind. Ja. Det er også noget af det, som jeg kan tænke nogle gange, hvis andre ikke forstår. Det er også, hvis man græder, at man kan dele, jamen det her det er jo ikke bare tårer, det er kærlighedstårer. Og når jeg har de her tårer, jeg græder, jamen så er det ikke fordi, jeg har lyst til, at de tårer skal forsvinde. For det betyder også noget for mig at kunne mærke den her kærlighed, jeg mærker til min bror for eksempel. Ikke? Helene, jeg tænker, nu taler vi meget om det her med at bære de smukke læringer, aftryk og følelser med osv. Hvad hvis nu, at man har mistet en, som man egentlig har haft en kompliceret relation til? Det kan jo både være en forældre, søskende, partner. Altså hvor det ikke er den der, hvor det mudrer billedet lidt af, hvad er det egentlig, vi vil bære med os her? Ikke? Fordi der er også noget svært, vi bærer med os i tanker og minder. Hvordan bærer man sådan en relation med sig videre? Og igen tænker jeg, Stine, der kan være mange forskellige udgaver af kompliceret relation. Ikke? Så hvis jeg skal svare ind i det, så tænker jeg forskellige eksempler på det. Så et eksempel er selvfølgelig, hvis du har en kompliceret relation til din mor, og du oplever, at jeg har været meget forskellig, og din mor har ikke været der, hun har ikke været støttende, hun har ikke været omsorgsfuld osv., jamen, så kan det meget vel være, at det lige præcis er, hvor du mere vil ligge en distance. Det kan også være, at du har samtaler omkring den mor, og det bliver muligt at snakke om nogle af de ting, du har oplevet din mor gøre. Hvad har det lært dig? Hvad har det gjort dig mere klar på? Hvad har din mors fravær eller mangel på at være lyttende og spørgende? Hvad har det lært dig omkring, hvad der er vigtigt i forhold til at kunne lytte? Jeg kan jo altid interessere mig for, hvis din mor havde haft blik for, at der var noget her, hun ikke var lykkedes med, vil hun være interesseret i, at du var i stand til at reflektere og bruge det til at lære hendes fejl? Vil hun synes, det var en god eller en dårlig ting? Komplicerede relationer er aldrig kun totalt kompliceret. Der er altid en sprække til måske en mor, som har kunnet lidt noget andet, eller i hvert fald en mor, som måske også vil være optaget at bakke op om, at du lærer af det. Ikke? Så det er klart, hvis det ikke er en støttende, hjælpsom, meget omsorgsfuld relation, så kan det jo godt være, at det er der, hvor vi ikke nødvendigvis hele tiden skal have den afdøde med os. Jeg kommer til at tænke på et andet eksempel på komplicerede relationer, er jo, hvor du oplever en forælder, der på et tidspunkt måske står i en skilsmisse. Og den forælder begynder at drikke. Og det gør, at den mor, som før kunne være der, ikke længere kan være den mor. Og måske de næste 10 år, 20 år handler om at leve med det alkohol,
og du mister din mor 20 år før tid til alkohol. Igen tænker jeg, når folk kommer hos mig, er det jo fordi, der alligevel er en lille sprække til, at der er noget, der er værdifuldt i den relation. Og jeg sidder jo altid også og kan lytte til, okay, så din mor begyndte først at drikke på det tidspunkt. Kan du beskrive den mor, hvordan hun var mor, før alkoholen kom ind? Og hvis jeg begynder at interessere mig for den mor og hendes værdier, og hun var en, som ofte brugte tid, og hun bakkede mig op, og hun var støttende, og jeg kan være nysgerrig på, hvorfor var det vigtigt for hende, og hvorfor gjorde hun noget andet end sin egen mor, hvad historien til det. Så kan der jo godt være en mor, der dukker op i samtalen, som at det har været enormt vigtigt for hende at støtte mig, og hjælpe mig til at vokse op i kærlighed, for hun har oplevet en mor, der var meget mere distanceret. Og det gør det jo også muligt på et tidspunkt at spørge, hvis din mor kunne være her i dag, hvad vil hun være ked af det over, at alkoholen tog hende væk fra? Hvad er det for nogle værdier, hun også har som mor, som hun oplever, at alkoholen påvirker hende til at svigte? Så der kan du meget mere hjælpe til det, den mor, der før var, der kan dukke op og være fortsat din støtter, end da den mor kan være ked af det over, det alkoholen har gjort. Det giver mening. Ja. Nu har du allerede givet nogle eksempler på det her med, hvordan man kan bære de døde med sig, både i form af nogle symboler, der er med til at holde fortællinger i live, følelser i live, og styrker i live, hvad end det måtte være. Men det her med, jeg tænker, hvis vi også skal give folk nogle værktøjer, kan man sige, til hvordan vi kan fortælle, altså hvordan den narrative del, ikke? Hvordan er det, vi sætter ord på det her? Hvordan øver man sig i det her? Jeg ved ikke, om vi kan gå lidt ned i det, altså hvordan vi kan hjælpe os selv og andre med at forstå, hvordan vi kan tale om de døde. Ja, jeg tror, noget af det, som er ret centralt, det er jo ofte, at når vi lever med den relation, vi fortsat har til den afdøde, så har vi en erfaring, som rigtig mange ikke har. Og derfor tror jeg også, det bliver rigtig vigtigt, at det er os, der, selvom det kan være op ad bakke til tider, skal være med til at lære andre om, hvordan vi stadigvæk har den afdøde med os. Og jeg tror, noget af det, der kan være nogle gange hjælpsomt, det er at snakke om det som en relation. Og tale om, at jeg har mistet min mor, men jeg har ikke mistet min relation til min mor. Min mor blev ved med at være savnet af mig, men min mor blev også den, som jeg igen og igen, når jeg tænker på hendes råd eller bringer hendes stemme ind, så hjælper hun mig til at tage skridt. Og det betyder noget, hvis andre, ja faktisk, hvis du som god veninde, jeg ved godt, det er en stor ting, men det vil være en kæmpe ting, hvis du kunne hjælpe mig til stadigvæk at have min mor tæt på. Hvis jeg nogle gange er i en svær situation og kunne spørge, hvad vil min mor give mig råd? Eller måske endda du nogle gange spørger mig, hvad vil min mor være stolt af? Jeg kan huske en far, jeg snakkede med, hvor jeg havde resten af familien med inde, fordi hans forældre og andre ikke længere talte om hans dreng, og han sagde til dem, hver gang I nævner min søn, spørg til, hvordan han er i mine tanker. Hver gang I fortæller mig, at I tænker på ham, hver gang I gør noget for ham, tænder et lys, så er det som om I hjælper mig til, at min søn stadigvæk er her. Det føles som en kærlighedshandling, at han ikke fuldstændig er forsvundet. Så jeg tror, hvis vi kan hjælpe andre til at komme med konkrete ting, de kan spørge os om, konkrete ting, de kan gøre, så bliver det nemmere for folk at kunne gøre det. Fordi jeg tror meget, det der nogle gange er udfordringen, det er, hvis vi tænker det som, at vi skal snakke om sorg. Rigtig mange er enormt bange for at snakke om sorg. Men hvis vi kan tale om, at det vi gerne vil snakke om, det er relationen, så bliver det nemmere at træde det sted hen. Og især hvis vi kan sige, at jeg elsker at snakke om min dreng. Jeg elsker at snakke om min mor. Ja, så det er i første omgang det med overhovedet at udtrykke, at jeg vil gerne tale om ham eller hende, jeg har mistet, og I kan hjælpe mig til det på den her måde. Ja, og jeg tænker endnu et eksempel, Stine, der er en mor, som oplevede, at hver gang nogen spurgte hende omkring hendes børn, hun sagde, at jeg har 2 børn, den ene er død, så stoppede samtalen. Og jeg tænker, vi er nødt til også at forstå det, ikke fordi folk ikke vil, men jeg tror, mange bliver ramt af, jeg ved ikke, hvordan jeg skal snakke om sorg, og de bliver så bekymret for, om de nu siger noget forkert. Der er selvfølgelig også nogen, der synes, det er ubehageligt, og derfor træder de væk fra det. Der kan være mange grunde. Men den mor, jeg blev optaget af, hvordan hun kunne bygge bro til, at andre turde tale om hendes dreng. Så det, hun begyndte at sige, det var, at hun sagde, jeg har 2 børn, og jeg har en, som lever, og så har jeg min dreng, som jeg bærer med i mit hjerte. Og min dreng har ofte indflydelse på de skridt, jeg tager. Jeg gør ofte brug af hans værdier, jeg gør ofte brug af hans stolte blik. Og jeg elsker at snakke om ham. Så hvis du på nogen måde bliver nysgerrig, så må du altid spørge til ham. Jeg vil elske at fortælle historier om ham. Så hvis vi fortæller, at vi godt kan lide at snakke om den person, vi bærer med os, og vi inspirerer dem til, hvordan vi stadigvæk har dem hos os, så bliver det nemmere at snakke om dem. Fordi jeg tror netop, Stine, i vores samfund, hvordan kan vi snakke om de døde? Det, der ofte sker, det er, at vi spørger til, hvordan døde det. Vi kan jo ofte bringe os ind i en traumehistorie.
Fordi så er vi tilbage til, hvordan måske vi stod i nogle voldsomme situationer, men hvis vi mere ved, at vi skal snakke om, hey, hvad var din søn lært dig? Hvad kan han stadigvæk støtte dig til? Det tror jeg meget mere, at folk tør gøre, og når de gør sig erfaring med det. Og hvis den sørgende så kan sige, var det fedt, du snakker om min dreng. Ikke? Det føles som om, han er tættere på. Så tænker jeg, at vi kan være med til at hjælpe andre til at turde gøre det. Ja. Og igen kan man så sige, det er også der, at de efterladte, der skal gå forrest. Og hvor ville det være dejligt, hvis flere havde det blik, men det skal starte et sted. Ja. Og det, du hjælper med, er jo så, at det kan starte hos os selv som efterladte, at vi hjælper vores omgivelser, fordi det er der, vi er i samfundet lige nu. Ja. Og jeg tror igen også, at det er jo helt tilbage til Freuds tid, hvor man blev optaget af at tænke, at sorgen kan kun blive mindre, hvis vi giver slip på den afdøde, ikke tale om den afdøde. Og de idéer er der jo stadigvæk. Så når vi nogle gange tænker, jeg skal ikke spørge, fordi så aktiverer det sorgen og gør den anden ked af det, at jeg tænker, at det er simpelthen et levn. Og derfor er vi nødt til, tænker igen, sørgende skal gå forrest, og jo mere sørgende gør det, og oplever virkelig sørgende, er sindssygt gode til at stå op for dem, som de holder af, og blive ved med at snakke om dem. Jo mere vi kan gøre det, jo nemmere bliver det, ikke? Nu har jeg lige et spørgsmål, som jeg lige tænker på i forhold til det her med, at altså strategier i det her, ikke? Altså strategier i sorgen. Jeg har stadigvæk brug for at tale om dem, jeg har mistet. Men jeg har mennesker omkring mig, som har mistet den samme, som ikke i samme omfang har brug for, at de lever videre. Er det rigtigt for alle at leve videre med de døde? Eller er der nogle mennesker, der har brug for nogle helt andre strategier? Altså jeg tror, når du lige præcis spørger mig, så er jeg jo ofte den, der bliver konsulteret, fordi der netop kommer en familie, hvor det at skal give slip eller reducere den afdøde til kun at være minder, er simpelthen for smertefuldt. Så jeg oplever jo igen og igen, hvilken forskel det gør, når de børn eller den søsken eller den ægtefælle stadigvæk kan være tæt på. Men jeg tænker, der kan jo være mere perifere relationer, eller hvor man oplever, at det kun er minderne, man bygger op, altså relationer op af, og hvor det er for smertefuldt, og hvor man måske godt kan lægge den distance. Så jeg tænker selvfølgelig for dem, som ikke er optaget af det, jamen så giver det måske mere mening at lægge en distance. Ja. Og det er jo også, selvom for eksempel man mister en mor, så har den mor jo også forskellige relationer til sine børn. Du kan jo godt have en mor, som har haft en tættere relation. Ikke at hun elsker det ene barn mere end det andet på nogen måde, men relationer er forskellige. Og hvis vi begynder at forstå sorg, som det altid handler om to, det handler om den afdøde, og det handler om den sørgende, jamen så skal sorg ikke nødvendigvis gøres på samme måde. Selvom vi kalder det hele for det sorg, vi skal reagere på samme måde. Igen det relationelle, vi er alle sammen forskellige og har vores historie med os. Ja. Og jeg har jo også forældre, som oplever, at der kan være tidspunkter, hvor deres andre børn måske oplever, at de ikke er det sted, hvor de har lyst til lige at tale om deres bror. Jamen så tænker jeg, at det bliver mere vigtigt at bygge de steder op, hvor du selv føler en tæt forbindelse til dit barn, ikke? Og der får du mig til at tænke på også, hvor betydningsfuldt det kan være. Og jeg tænker det faktisk som at træde ind i relationen. Hvis du kan måske endda nogle gange sætte dig ned og skabe et rum, hvor du skriver til din dreng. Du skriver til din mor, og du virkelig tænker, når jeg skriver det her, hvis min mor kan læse det, hvad har jeg brug for at fortælle? Hvad vil jeg gerne dele med hende? Hvad er det for nogle udfordringer, jeg står i? Og hvis du også en dag i den sammenhæng kan tænke, hvis min mor kunne få lov at have en stemme, hun kunne nå mig, hvad er det, jeg ved? Hvad vil hun gerne fortælle tilbage? Det er et rum, hvor du kan skabe en nærhed, hvor du oplever, at din mor stadig kan påvirke. Så måske også nogle gange, når andre ikke kan deltage og tale om den, der er så betydningsfuld, så kan du måske mere gå den vej, hvor du selv udvikler det rum, hvor du kan gøre det. Ja, det er en vigtig pointe. Ja. Det behøver ikke at være fuldstændig lukket, selvom vi ikke har nogen omkring os, som er klar til at gå med os. Ja. Og så tror jeg også, Stine, det rammer ind i, igen også, det du får mig til at tænke på. Igen kan der jo være måske nogle gange også en idé om, at man skal kunne snakke om den person, man har med sig i alle sammenhænge. For eksempel kommer jeg til at tænke på en far. Han er på en arbejdsplads, hvor ting er meget økonomi, det er meget sådan rationelt osv. Og han har ikke lyst til at nævne sin søn højt. Og han kan godt blive ramt af nogle gange. Er det fordi, jeg ikke vil stå ved min søn? Er det fordi, jeg ikke har lyst til at tale om ham? Og tværtimod, når han lytter til hjertet, så er det modsatte. Men det han oplever, det er, at hvis han begynder at tale om sin søn, så bliver han ikke behandlet på nogen måde. Han bliver ikke behandlet med den lytte, med den respekt, som er vigtig for ham. Så i stedet for at tænke det som, der er noget galt med ham, og han ikke er i stand til at stå op for sin søn og tale om sin søn alle steder, så bliver det meget mere vigtigt også at kunne tænke det som, der er nogle steder, hvor der ikke er tiden til det. Der er nogle steder, hvor der ikke er den respekt, og mere se det som, det er jo også en måde at stå op for
Både hvordan man gerne vil tale om den afdøde, men også den afdøde. Og det her med at vurdere, hvornår skal vi tale om den afdøde, hvornår skal vi ikke, så kan der jo være nogle rammer omkring os, ligesom i den her sammenhæng, som gør, at der er ikke et rum for det her i den her kontekst. Men kan der også være noget indre, der gør, altså hvordan bliver man i det indre i stand til at vurdere, hvornår skal jeg bringe det her frem, hvornår skal jeg ikke, altså hvor at, jeg tænker på oversharing, altså det her med, at man nogle gange faktisk får sagt mere, end man egentlig var klar til at stå til ansvar for bagefter. Ja. Hvordan oplever du, at man finder en vej i det? Jeg tænker det meget som en erfaringsrejse. Så jeg tænker ikke, der er noget, du på forhånd på den måde bare kan blive fortalt. Men jeg tror, det er meget en erfaringsrejse, og når du er på den erfaringsrejse, så finder du måske ud af, hvis du er et ung menneske, og du er til en fest, og der bliver snakket om forældre, og en eller anden spørger til din mor har du mistet, men du har en stadigvæk tæt på. Måske oplever du, at i den sammenhæng, jeg talte om hende, men folk var ikke i stand til at respondere på det på en måde, hvor det føltes godt. Så jeg tænker, at du gør dig en erfaring, hvor du finder ud af, måske i den sammenhæng, eller du gør dig også en erfaring med, hvad er det, du skal se andre være til stede med, før du tager det skridt. Så jeg tænker meget, at man ikke ender med at tænke, om det er bare mig, der er noget galt med, men der er noget her, der også handler om det relationelle, hvordan bliver der responderet. Så meget en erfaringsrejse. Så nogle gange er du nødt til at træde ved siden af og tænke, det var ikke en fed oplevelse. Så hvad bliver jeg mere klar på her? Og du har et langt liv, hvor du på mange måder kan gøre dig erfaringer med, hvornår skal jeg tale om hende, hvornår skal jeg ikke tale om hende. Og det er en vigtig pointe, synes jeg, det her med, at det er erfaring, der skal opbygges, fordi det er jo ikke en skill, vi bare kan lægge sted af andre. Det er noget, vi skal prøve i praksis og mærke, hvordan det er for os. Og det gør jo også, at der, hvor du gør en erfaring med, at der er en veninde, der er god til at reagere, der bliver relationen ofte tættere. Og det er også et sted, hvor du gør en erfaring med, at når du kan tale, jamen, så er det også med til at skabe en relation, hvor man kan være mere sårbar. Og du faktisk også oplever, at din veninde oplever, at der er flere ting, hun kan tale med. Det kan skabe nogle andre værdier, når du kan tage det skridt sammen, og du kan tale om. Og så er der nogle relationer, du finder ud af, jamen, det kan de ikke. Det er noget andet, jeg skal bruge de relationer til. Og der er måske også nogle, hvor du finder ud af, at dem skal jeg træde ud af, fordi de kan ikke det, som betyder noget, fordi man bliver forandret. Man vender ikke tilbage til at være den samme person. Når du lever med sorg, og du lever med en relation, jamen så er der måske også nogle ting, der bliver mere vigtige, at venskaber kan, eller andre familiemedlemmer kan. Ikke? Hvad er det i dit liv, der har fået dig til at arbejde med det her område, og fordybe dig som psykolog på det her felt? Jamen, min egen rejse dertil var, da jeg første gang selv blev gravid, og jeg mistede min lille pige, Augusta. Og jeg tænker at stå i en situation, hvor du oplever at miste et barn, og et samfund, som på mange måder møder dig med at sige, det skal du ikke være ked af det over. Du står og tænker, okay, jeg skal ikke være ked af det over det, men jeg er mor her. Så jeg tænker, det at møde et samfund, der på mange måder marginaliserer dig som mor, marginaliserer det barn, som ikke længere trækker vejret, gør mig meget mere klar på, hvad det er, det vil sige at være sørgende og leve med et barn, som bliver ved med at være betydningsfuldt for dig. Samtidig var jeg jo også psykolog og havde adgang til lige præcis den retning, jeg er blevet trænet i eller blevet uddannet i, som handler om, at når nogen dør, så stopper relationen ikke. Og det hjalp mig jo meget mere til at tænke min egen datter ind, og det er jo også det, man kan sige, hun har været med til at skubbe mig i den her retning og tænke, det betyder noget for forældre at blive mødt i det stadigvæk at være forældre. Og selv små børn, som ikke har levet uden for livmoderen, har jo stor indflydelse på at påvirke og forme os som mennesker. Faktisk ofte bliver de børn jo slet ikke set som, de bliver ofte set som alt det liv, de ikke kunne være, alle de tabte drømme. Men der er så mange stunder, hvor du har relateret dig til dit barn inde i maven, hvor det barn har gjort dig meget mere klar på betydningen i, at der ikke kun er dig. Der er noget, der er større end dig nu. Noget, du ønsker at passe på. Det barn er med til at udvikle dine færdigheder i omsorg. Det barn er med til at udvikle dine prioriteter osv. Så det er bare også et kæmpe svår stigende omkring, hvordan børn, der ikke længere trækker vejret, og som vi mister undervejs i graviditeten, de er meget mere end det, de bliver reduceret til kun at være et tab af drømme. De er i den grad nogen, der er med til at forme deres forældres værdier, deres forældres prioriteter, deres forældres forældrehjerte, ikke? Men det var min egen Augusta, der skubbede mig ned ad det spor. Hvor meget oplever du, at det, at du har et tab med dig, betyder i relationen til de klienter, du hjælper? At du har personlige erfaringer med tab? Jeg tror, det gør en kæmpe forskel. Det gør, at jeg meget mere relaterer mig til dem som forældre. Jeg kan huske, at jeg på et tidspunkt så en, der var ekspert i sorg.
og han snakkede med en far, som havde mistet et barn. Og den her far snakkede om, at han følte, at han var kommet for langt væk fra sin søn. Og den her ekspert spurgte ham ad, og faren sagde, jeg vil gerne tættere på ham igen. Og den her ekspert spurgte ham ad, hvorfor vil du gerne tættere på ham igen? Og jeg tænkte, selvfølgelig vil du det, fordi du er far til den her søn. Når jeg nogle gange oplever andre interviewforældre, der har mistet, så bliver de jo meget optaget af at sige, hvordan var det for dig, da du mistede her? Hvordan var det at stå i den situation? Og jeg tænker meget mere, hvordan var det som far til Liva? Så jeg tror, det påvirker mig i den grad til at tænke, at de børn eller den afdøde er med til at skabe din identitet, og den træder du ikke væk fra. Det tror jeg ikke, jeg ville på samme måde være opmærksom på, hvis jeg ikke også var formet af min egen datter. Jeg tror også, du får mig til at tænke på, Stine, at hver gang jeg sidder i samtaler med forældre, er de jo også med til at forme mit arbejde. Og en af dem, som også i den grad har formet mit arbejde, var en ung mand, jeg mødte. Og han lærte mig noget om, hvad det betyder også, at vi kan skabe relationer til personer, vi ikke engang har mødt fysisk. Og jeg kan huske, da jeg mødte ham, og vi begyndte at snakke om hans datter, og jeg blev interesseret i, hvorfor han gjorde, som han gjorde som far. Han blev ved med at vende tilbage til sin morfar. Og han snakkede om, at hans morfar havde virkelig lært ham betydningen af at kunne give plads til, at man har sin egen stemme. Og give plads til, at man ikke skal være styret af alle mulige normer osv. Det var meget, meget smukke fortællinger. Og han siger også, at jeg er stor fan af min morfar. Og på et tidspunkt går det op for mig, han har aldrig mødt sin morfar fysisk. Så jeg spørger ham med, hey, hvordan har du lært din morfar så godt at kende, at din morfar i dag er med til at forme, hvordan du er far og mange af dine værdier? Han sad og tænkte sig lidt om, så sagde han, fordi min mor altid har fortalt historier om min morfar. Han sagde, hvordan har din mor fortalt historierne, så din morfar er blevet så levende for dig, at du og ham på mange måder har en relation til hinanden. Han sagde, min mor fortalte altid historier om, hvad min morfar gjorde. Og hvad min morfar gjorde også, hvad det var for nogle værdier, han havde, og hvorfor det var vigtigt for ham. Og så gik der et lille stykke tid i samtalen, og så sagde han til mig, Gud, jeg har ikke tænkt over det før, men jeg har altid følt mig elsket af min morfar. Jeg sagde, hvordan har du følt dig så elsket? Hvordan er din mor, der har lykkedes med det? Og så sagde han, jeg tror faktisk, når jeg tænker over det, min mor har altid delt min morfars kærlige blik på mig. Så hvis min morfar kunne kigge på mig, hvad ville han være stolt af? Og den her unge mand vokser på den måde op med en morfar, der snider sig ind i hans selvforståelse. Så sidenhen har det jo også haft stor betydning for, at jeg tænker, at dem vi bærer med os, det kan være en mor for eksempel. At når du på et tidspunkt selv får børn, at du kan hjælpe din mor og dine børn til at udvikle en relation til hinanden. Du kan være optaget at bringe din mor ind med hendes stolte blik. Du kan være optaget at fortælle fortællinger om den mor eller den mormor. Eller vi kan også gøre det mellem søskende. Hvis vi har at gøre med en mor, som mister sit barn, og så får hun en lille dreng eller en lille pige. Vi kan hjælpe dem til at udvikle en relation til hinanden, hvor måske storesøster er den, der dukker op og er stolt af sin lille søster. Eller hun kan være med til at give sin lille søster superkræfter, eller hvad det nu er. Det er meget rørende, fordi at jeg ser igen og igen også søskende på den måde kan bygge en relation til deres søsken, som gør, at igen deres søsken fortsat er en støtte og en hjælp for dem. Det er smukt. Ja. Yeah. Jeg synes, dine budskaber taler meget for sig selv, fordi det er så, det mærkes så tydeligt, hvad det kan det her. Men jeg får alligevel lyst til, før vi slutter af med lytterspørgsmålene, at hvis du nu skulle give et råd til mennesker, der er bange for at miste forbindelsen til deres afdøde, hvad vil det så være? Jamen, jeg tror, en af de ting, som jeg selv har optaget rigtig meget i øjeblikket, som jeg mærker gør en stor forskel for mange af dem, jeg har samtaler med, det er, hvis du kan skabe det her rum, hvor du på mange måder træder ind i relationen. Hvis du tænker, jeg sætter mig ned og skriver til min mor. Hvis du virkelig tænker, hey, hvis min mor kan se det her, hvis min mor kan høre, hvad er det så, jeg har lyst til at fortælle hende? Og omvendt er du også nogle gange i den proces tænker, hvis min mor kunne sige noget til mig, hvad vil hun så sige? Fordi jeg tænker, det er her, hvor du oplever, at din mor faktisk bliver endnu tydeligere for dig. Fordi du måske i hverdagen oplever, at andre ikke interesserer sig, men hvis du skaber det rum, den viden, du har om din mor, den forsvinder aldrig. Og hvis du gør det mere konkret, så må du stå i nogle konkrete udfordringer. Det kan være en veninde, som melder afbud til noget, du føler dig svigtet. Hvis du skriver til din mor om det, så tænker jeg også, at din viden og din erfaring med din mor har nemmere ved at dukke op, og du bedre kan høre hendes blik ind i det, eller hendes stemme ind i det. Ja, så det her med at virkelig komme i kontakt. Ja.
Vi slutter altid af med 2 lytterspørgsmål. Og nu vil jeg lige læse det første op. Jeg synes, det er svært at tale med mine venner om min sorg, fordi de hurtigt vil trøste eller finde løsninger. Hvad kan jeg sige eller gøre for at hjælpe dem til at være i sorgen sammen med mig, uden at de forsøger at fjerne den? Igen tænker jeg, at det er jo altid meget mere komplekst, end hvad jeg kan komme til at svare ind i. Ikke? Så med en respekt for det, så vil jeg være optaget af, hvis den lytter var en, jeg havde samtaler med, og kunne hjælpe den lytter til at dele med andre, at jeg har stadigvæk en relation til min mor. Hvis det er min mor for eksempel. Jeg har stadigvæk en relation til min mor. Jeg kommer ikke til at slippe min mor. Og det vil sige også, at min mor kan ofte dukke op, hvor jeg savner hende. Min mor kan også dukke op, hvor jeg på mange måder kan gøre brug af hendes råd og hendes vejledning. Så det, jeg vil være optaget af også at hjælpe den lytter til, det er at kunne tale med andre om, hvor vigtigt det er, at hvis de giver plads til at lytte til det, jeg stadigvæk kan med min mor, så kan min mor få lov til at komme tættere på. Hvis der er tårer, jeg græder, når jeg savner min mor, hvor vigtigt de tårer er for stadigvæk at føle kærligheden til hende og have hende tæt på, og der er ikke noget, der skal fikses. Jo mere vi forstår det som en relation, jo mere vi forstår det som at tårer eller kedsomheden er vidnesbyrd om en kærlighed, en relation, der bliver ved. Det er meget svært at fikse en relation. Det er meget svært at fikse kærlighed. Det må godt være der. Tak. Det andet spørgsmål, der er kommet ind, er: Jeg frygter, at jeg ikke mærker sorgen så intenst mere. Det er det, der binder mig til min far. Er det underligt? Nej, jeg tænker, det giver sindssygt god mening. Også tilbage til den unge mand, jeg delte med, så når han savner sin bror, så er hans bror vældig tydelig for ham. Så for den lytter tænker jeg jo også, at den far må være vældig tydelig også, når hun savner ham. Når hun savner ham, ved hun alt det, han sikkert vil sige, alt det han gør, og sikkert også, når familien er samlet, at der er noget her, som hun virkelig ved, at hendes far altid har stået for og bragt ind. Ikke? Så jeg tænker helt klart, at savnet skaber jo et meget stærkt nærvær og en følelse af en stor kærlighed. Jeg tror altid netop med det, jeg oplever, kan være så vigtigt, det er, hvis vi også kan hjælpe den far til at være tæt på med hans blik, hans vejledning, hans støtte. Så det ikke kun er, når vi savner, men også, når vi står i nogle svære situationer, at hvad vil din far sige? Eller hvis du kunne se dig selv gennem din fars blik, eller hvis din far her kunne få lov til at dele et råd med dig, hvad vil han så dele? Sådan så vi på mange måder kan supplere savnet med det, der stadigvæk er tilgængeligt, det vi stadigvæk kan skabe. Ja, tak. Som vi altid slutter af med, fordi vi har jo, jer der medvirker i podcastserien her, arbejder jo, om ikke med døden, så med sorgen, med i hele det felt her. Og mange af jer har gjort det i flere årtier. Så hvordan påvirker dit arbejde med døden, med sørgende, din egen måde at være i livet på? Jamen jeg tror, når der er jo mange svar ind i det, men jeg tror, jeg jo bliver blandt andet påvirket også til at tænke, at det er en eller anden form for bevidsthed omkring at være til stede i livet her og nu. Og samtidig påvirker mit arbejde mig jo også til at vide, at der er nogle mennesker, som er så vigtige, at vi aldrig kommer til at slippe. Så jeg kan jo også tænke på det i forhold til selv at være mor. At det giver mig også nogle gange en ro i forhold til mine egne børn, at vide, at den dag jeg ikke længere trækker vejret, så er der også noget, jeg har været så tydelig omkring, som de stadigvæk kan gøre brug af. Og at det også gør en kæmpe forskel at vide, at der er noget, der aldrig forsvinder. Og det tror jeg kan være betydningsfuldt for en mor at vide, at hun stadigvæk kan dukke op som en støtte, stadigvæk som en hjælp, selvom man ikke fysisk er til stede. Tak, Helene, for alt det, du har delt. Hvor er det smukt med de aftryk, vi kan sætte, både når vi er her, når vi ikke er her mere. Og som jo er med til at forbinde os igen og igen på tværs af tid og rum, kan man sige. Så tak for alt det, du har delt, og fordi du vil være med i dag. Ja, og Stine, tak for dine spørgsmål. Dem satte jeg pris på. Det var en stor hjælp. Du har lyttet til Når døden os skiller, en podcastserie af Landsforeningen Liv og Død. Mit navn er Stine Buje. Tak fordi du lyttede med.